Silkeborg. Fint vindvaskeri. Med toilet og det hele. Og en stor centrifuge. Stor, jeg tror det er en Electrolux. Skal vi så på det? Lad os se, hvad den siger. Jeg skal lige betales. En ordentlig en, den der store en. Det kan den ikke. Hvad kan den? Gjorde. Stoppede den selv? Jeg ved ikke. Ja, trykker du på stop, eller gjorde den det selv? Jeg kan ikke huske det. Nå, så prøv at trykke på start. Den stopper ikke selv. Hva? Nej. Så må vi hellere få det pakket ordentligt. Den er simpelthen for gammel til det. Det tror jeg. Det var bedre. Det er jo meget bedre det der, hva'? Nu kan den komme op i omdrejning. Den larm ikke så voldsomt. Så skal vi prøve på den lille? Ja. Det er da ikke pakket, det er pakket helt skævt. Den godt. Den kører bare. Det kan det ikke godt. Det ved jeg ikke. Prøv at se. Den er ligeglad. Den fortsætter bare. Den stopper ikke selv. Nej. Så ved vi det. Ja. Og jeg har lige pakket det ordentligt, ikke også? Den store her, den kører endnu. Så siger vi tak for Silkeborg.